Vores gruppe skal præsentere artikler. Derfor skal vi præsentere ubestemt artikel og bestemt artikel. I ubestemt artikel bruges a og an. Det bruges til at bestemme formen af et substantiv. An bruges ved substantiver, der begynder med en vokal, f.eks. an apple. A bruges ved substantiver, der begynder med en konsonant, f.eks. a car. Ubestemt flertalsform, f.eks. cars, sættes der ikke artikel foran. Artiklerne a og an bruges foran tællige substantiver. De dannes ved, at man sætter a og an foran ordet, så det bliver til f.eks. a car og an apple. Ubestemt artikel bruges ikke ved utællige substantiver, fordi de har ubestemt form. Her er der f.eks. tale om ord som money, music og people. Disse ord har ingen artikel, når de bruges i generel betydning. Her f.eks. life, art og nature. Som andre grammatiske regler er der undtagelser, når man snakker om ubestemte artikler. A bruges foran ord, der lyder som om de starter med konsonanter, selvom det faktisk er en vokalord, det begynder med. Her taler man f.eks. om a unicorn. Omvendt bruger man an foran ord, der lyder som om de starter med en vokal, selvom det er konsonanter. Her f.eks. an hour. Ubestemt artikel bruges på samme måde som på dansk. Dog ikke ved professioner. Her f.eks. he was a painter, men på dansk han var maler. Heller ikke ved politiske og religiøse forhold, som f.eks. he was a Christian, men han var kristen på dansk. Desuden er der også undtagelser ved tale om nationalitet, tid og tællige substantiver. Jeg skal fortælle om den bestemte artikel. Den bestemte artikel er the og sættes foran alt, det vil sige både utællige og tællige substantiver. Det gælder for eksempel the house, som er et tælligt substantiv, eller the money, som er et utælligt substantiv. Ligesom med de ubestemte artikler er der også undtagelser ved de bestemte artikler. Det gælder for eksempel ved of-konstruktioner. Og of-konstruktioner er for eksempel, at man på dansk både kan sige, hun var ejer af butikken, og hun er butikkens ejer. På engelsk siger man, she was owner of the shop, og ikke she was the shop's owner. Der er også andre undtagelser, som f.eks. ved musikinstrumenter. På engelsk siger man, she plays the guitar. På dansk siger man, hun spiller guitar, og ikke hun spiller guitaren.